Her viser jeg noget pseudokode, der beregner den største fællesnævner for to tal. Pseudokode, det er en slags programmering. Det er ikke programmering, man skriver til en computer. Det er noget, man skriver til et menneske, eller man skriver til sig selv, hvis man er i gang med at finde ud af, hvordan man skal programmere en computer. Men strukturen minder meget om programmeringssprog. Hvis man kan læse pseudokode, eller hvis man kan skrive pseudokode, så er man heller ikke langt fra at kunne skrive et PHP-program for eksempel. Men hvis I kigger på det her pseudokode, så vil I se, at det er ligesom skrevet til et menneske. Der står en masse ord, som et menneske vil kunne forstå, som en computer ikke kan. Nå. Lad os tage det fra en begyndelse af. Det her stykke pseudokode, det fokuserer altså på to specifikke tal, 4 og 6. Det er de to tal, vi vil finde den største fællesnævner for. Så vi starter på linje 1. Opret variabel x. Så skal vi have vores sædvanlige memory-område. Opret variabel x. Der kommer sådan et felt her. Det findes ikke i forvejen. Sæt værdien til 4. Yes. Så er den linje overstået. Næste linje. Opret variabel y. Sæt værdi lig 6. Yes. Anden linje er overstået. Så går vi til tredje linje. Hvis x er større end y, udfører næste linje, ellers hop til linje 6. Er x større end y? Nej, det er det ikke. Så vi springer ned til linje 6. Hvis x er mindre end y, udfører næste linje, ellers hop til linje 9. Ja, x er mindre end y, så vi hopper herned til linje 7. Udregn y minus x. Det gør vi lige. Y minus x, det giver 2. Gem resultatet i variablen y. Ja, nu skulle jeg have lavet det her med blyant, så jeg kunne viske ud. Det gjorde jeg ikke. Nu står der 2 derinde i stedet for. Den her linje er overstået. Linje 8. Spring tilbage til linje 3. Okay, så vi kan gå op til linje 3 igen. Er x større end y? Ja, det er den. Så udfør næste linje. Her står der på næste linje. Udregn x minus y. Det vil sige 4 minus 2. Det giver 2. Gem resultatet i variablen x. Der står der også 2 her. Den her linje blev udført. Vi hopper videre til linje 5. Gå til linje 3. Vi springer op til linje 3 igen. Hvis x er større end y, det er den ikke. Ellers hop til linje 6. Okay, vi hopper til linje 6. Hvis x er mindre end y, det er den ikke. Ellers hop til linje 9. Okay, vi hopper til linje 9. Udskriv værdien af x. Output står der her. Så hernede bliver værdien af x udskrevet, og det var altså 2. Det her lille stykke pseudokode, det har altså regnet ud, hvad den største fællesnævner var for det der tal og det der tal.